fik en kylling. Mor fik en ko. Far var stolt, han syntes, han var god. Ko. Kylling. Ko og kylling. Ko og kylling. To, tre, fire. Hej, baby. Sexet. Se her. Tænk det her. Man, jeg lykker. Kom og dans lidt med mig. Kom så. Hej så, skatter. Nå, lyt med det. Johnny Test. Johnny Test. Og der står i flammer, han får voksne til at slå os ud. Johnny Test. Syge søstre bruger ham som prøveklud. Johnny Test. Hans far går hjemme og rimelig op og kører. Johnny Test. Hans hund kan tale og pænt vildt skør. Totalt. Hejsu, løbehjul, hjernefryser shot. Monster biler, dødsmaskin, en klok er meget flot. Og hele kampen bling bling, den der lidt sidst bliver bedst. Johnny Test, Johnny Test. Bare en almindelig dag i Johnnys liv. Johnny Test, Johnny Test. Bare en almindelig dag i Johnnys liv. Johnny Test. Almindelig for så vidt. Hvad og verden gør jeg tit. Ingenting kan stoppe Kim. Bare sæt på. Jeg kan klare hvad som helst. Og hvis nogen tror, ved du jeg er straks på vej. Ligegyldigt hvor der er problemer. Bare giv mig et prøv. Kim Possible. Med mig, ring mig, det gør ingenting. Når jeg sms'er og ser helt okay. Så kommer jeg gerne, baby. Med mig, ring mig, det gør ingenting. Med mig, ring mig, det gør ingenting. Nej. Lige meget hvor, lige meget hvornår. Er du sikker på at hjælpen du vil få? Uro og farer, det hele jeg klarer. Du ved at du altid kan nå. Kim Possible. Nå, hvad sker der? Lad mig, ring mig, det gør ingenting, nej. Du, Brain, hvad synes du, vi skal lave i aften? Det samme vi laver hver aften. Pinky forsøger at overtage verdens herredømmet. Det er Pinky og hans ven. Det er Brain og så hans ven. En er den kloge, den anden af for den. De laboratoriemus. Et liv i sus og dus. Det er Pinky. Det er Pinky og så Brain. Om aftenen går det løs, for Brain han har en plan, og den er så skandaløs, ja nærmest inhuman. Det er Pinky og hans ven, ja Brain og så hans ven. De går fint i spænd og sigter mod FN. De bruger store ord og stakkels moder jord. Det er Pinky og så Brain. Nå, Det er sommerferie, vi danser derhjemme, men skolen er slået i stykker. Derfor er det så vigtigt, man ikke må glemme at bruge den på noget, der rykker. For eksempel bygge en raket, eller slås med en mumie, bestig det allerhøjeste hus. Og se om du finder et underligt dyr, sæt aben i badet og brus. Søg på tid og vand, og bygge en nanobot i Frankenstein, jeg er igen. Find fuglen hvis du kan, og mal et kontinent. Giv den historie, så står et skæg.
Som I kan se, der er meget, der skal nås, før skolen starter i august. Vær sikker på, at Phineas og Ferb vil være på deres post. Vær sikker på, at Phineas og Ferb vil være på deres post. Mor! Phineas og Ferb laver en serieintro. Hvad vil du være, når du bliver stor? Spurgte min far og mor. Og selvom de er bekymret for mig, så er jeg allerede totalt på vej. Jeg ender som stjerne. Jeg gør mig klar og sætter min frit, for jeg skal bade paparazziennes blitz. I ser bare røgen fra mit dollargrin, for sejren er min. Og jeg ender som stjerne. Total Drama Island. Hvad så Scooby-Doo? Altid skræk og gru. Mysterie løser du min ven. Jeg ser dig Scooby-Doo, og du kommer nu. Hvad så Scooby-Doo? Hvad så Scooby-Doo? Kommer du mig nu? Mysterie løser vi igen. Vi ser dig Scooby-Doo, du skulle være her nu. Hvad så Scooby-Doo? Se nu her, du kan finde nye spor. Med Scooby-Kids går alt bedre end du tror. Hvad så Scooby-Doo? Altid skræk og gru. Mysterie løser du min ven. Jeg ser dig Scooby-Doo, og du kommer nu. Hvad så Scooby-Doo? Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Hvad så Scooby-Doo? Now go insane.